Morgen, Timmy. Det så godt. Ja. Hej, Eva. Hej, Arne. Y er det halve af x gange 4. 3 gange 4. Du ved det godt. 12. Ja. Okay, stop. Jeg vil gerne flyttes til midt og 0. Tak. Det er en sikret afdeling, det ved du godt, ikke? Ja. Rami, afdelingsleder. 017, der er med. Hvad fanden skal du ind hos 017? Du er udmærket klar over, at vi aldrig går ind til en fange alene, eller hvad? Jeg har 5 cigaretter. Beklager. Du har ikke nogen cigaretter? Fucking så, mand! Fuck dig, mand! Handel observeret. Hvad helt præcist er det, der sker inde i cellen?